Der kører os. Are you ready? Alright. Velkommen til en ny episode af Det kommer an på endnu en gang med en gæst. Vi er endnu en gang placeret i Nords Performance i København Nordhavn. Og i dag har jeg Benjamin Bagholdt. Jamen, tak, det jeg rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Tak Perfekt. fordi du må være med, Morten. Selvfølgelig. Det er Selvfølgelig. at møde dig. I lige måde. Så tak. vi kender hinanden for uh, TikTok og uh, at egentlig derfor at jeg har inviteret dig uh, i podcasten her. Og du har været så sød at tage et par monster. Ja, selvfølgelig. Med. Så jeg synes lige at vi skal starte podcasten med at lige åbne. Selvfølgelig. Så hvis I lytter med derude og også uh, har mulighed for at åbne en monster eller hvis det er mandag morgen og morgenkaffen, så uh, synes jeg lige at vi skal sige skål. Ja, skål. Og tak fordi du ville komme. Tak for det, Mort. Så er man i gang. Så er vi i gang, ikke? Fantastisk. Nå, som jeg nævnte, så øh, kender vi hinanden fra TikTok. Ja. Og øh, det er ikke nogen hemmelighed, øh, og jeg preacher det rimelig meget, det kan mine kollegaer skrive under på, at jeg er meget på TikTok. Ja. Og <clears throat> en af de første, der sådan kom op på min, det der hedder For You-page på TikTok, da jeg begynder at like træningsting, det er dig. Om fedt. Ja. <laughs> og og øh, man finder hurtigt ud af, hvis man begynder at like øh, fitness-ting i Danmark, så tror jeg, at du kommer op. Ja, okay. Og det tror jeg også, jeg selv gør. Forhåbentlig. Det gør du. Hvis jeg har gjort det ordentligt. I hvert fald over på min. <laughs> ja. Men det er for noget, øhm, ja. Hvorfor startede du med TikTok? Og hvordan... Øh, du har jo 27... Jamen, vi er faktisk lige 20... ramt 28 i dag. Oh, så det er jo helt vildt. Mate. Tak for det. Tak. Det, så, så ej, det, det, er vildt, men, men som jeg også har sagt i nogle af mine videoer, der, med, jeg startede på TikTok for, for, at lære mig selv det. Det er okay at, at være som jeg og lære folk det der med at believe in yourself. Ikke? Men, øh, hvad du, er, ja. du så det er? Så det er egentlig derfor, jeg startede TikTok. Ja. Med at lægge nogle videoer op lidt lige så stille, og tog nogle det der lidt sjove trends. Og så tænkte jeg, ved du hvad, hvis der er noget, jeg kan, så er det træning. Mm. Så lad os gå ind i det. Selvom ja. Så vi kan hjælpe nogle mennesker med alle mulige ting. Ja. Så det er faktisk, det var egentlig det, der ja. mest fik mig til at starte TikTok. Øh, så har jeg også snakket nogle gange om det Smorphia, som, jeg, øh, som jeg kommer ind på nogle gange. Fordi, igen, startede TikTok på grund af, at jeg har haft det meget svært med, hvordan jeg så ud, og, Føler jeg mig god nok? Og var jeg stor nok? Og så jeg pæn nok ud? og ja. Så bare få at vise for mig selv, mm -hmm. at jeg var sgu god nok, du ja. ved, så, så få den der selvside der. Ja. Og det må jeg sige, det har jeg fået bygget meget mere på grund af TikTok. Fedt. Så. Det, og det, det er sjovt, at det snakker vi lige om, inden vi tænder for mikrofonerne her, at, at det er jo sjovt det her med, ser jeg godt nok ud og så videre. For, for jer, der ser med på på YouTube, så kan I nok godt skrive under på, at du er en flot fyr. tak. Øh, og har lige fået et buzzcut, <laughs> ja, ja, ja. <laughs> som var en TikTok-ting. Det var det, øh, ja. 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 Hvad hedder det? Hvad tror du, det kom af, det her Body Dysmorphia? Og for dem, der ikke ved, hvad det er, ja. kan du forklare, hvad det er? Jamen, Body Dysmorphia, som jeg typisk fortæller, det er det her for forvrængede billede af, hvordan man ser ud. Ja. Man ser et andet spejlbillede, end hvad der egentlig er foran en. Øhm, og for mig, der startede det, da jeg var 15. Jeg var ikke begyndt at træne nu. Jeg spillede meget computerspil og var meget gennem og øhm, Og familien altid fortalte mig, du, at øhm, måske jeg kunne blive til noget, hvis jeg studerede. Fordi ja. jeg ville ikke kunne kunne gøre noget med mit udseende på den Nej. måde. Fordi vi har mange modeller i min familie. Okay. Du ved, så det var bare, okay, så måtte jeg jo du ved, finde ud af noget andet. Ja. Og så stoppede jeg med, at spille, og så kom træning. Ja. Og man træner for at se godt ud, mm. så det blev både en djævel og en engel på samme tid. Ja. Fordi man blev pænere, men kriterierne blev højere ja. for, hvordan man skulle se ud. Ja. Så det var den der, nu er jeg kommet så langt, det var mit mål dengang. Nu skal jeg herop. Du ved, så. Ja, klart. Cool. Så der er body small fan, Faktisk blev værre af træning og bedre. Ja. Samtidig. Ja, for det bliver værre, inden det bliver bedre. men træningen gjorde måske også, at du blev mere opmærksom på, at den var til stede et eller andet ja. sted. Så nogle gange skal tingene blive værre, før, at, før de kan blive, Enig. blive Jamen, bedre. Enig. Fordi nu har det fantastisk. Ja. Det er ikke fordi, at man stadig bare i small fan findes. Du ved. Man har det stadig. Man kigger i spejlet og tænker, ser det godt ud i dag. Men et eller andet sted, så har jeg bygget den her op, og jeg siger, det er sgu godt nok, det jeg har lavet. Du ja. Jeg har det godt i min krop, jeg træner fordi jeg er glad mm. Så det er jo ret at det er blevet værre Så bliver det meget bedre ja. Og det er også det jeg prøve at snakke med folk om Og det er jo nok heller ikke, det er måske naivt at tro At man kan komme helt væk fra det ja. Og sådan er det jo med mange folk Der har ADHD for eksempel og sådan Folk lærer at leve med, med de problemer Man måtte have, eller udfordringer man måtte have Og lidt det samme her, at, ja. at der er måske Stadigvæk en vis grad af body dysmorphia Til stede, men man er blevet En hel del bedre til at håndtere Når man når man står der og kigger i spejlet. Kunne min overarm ikke være større? Ja, eller ja. Skulle jeg ikke have mere sixpack? Lige præcis. Eller hvad det nu var. Ja. Hvornår begyndte du at træne? Og hvor gammel er du? Øh, jeg er 23 år nu. Og jeg begyndte at træne i 2015. Så jeg er på mit syvende år snart. Stærkt. Ja. Så 5-6 gange om ugen i 7 år. Så det, det er godt. <laughs> det er super godt. Det er det. Hvad, øhm, noget jeg har lagt mærke til. Ja. Det er jo at du træner derhjemme. Ja. Altid. Og du bor i... Benjamin er jo kommet helt for for at være med i dag, hvilket er super bæret over, og hvilket også derfor, vi lige skal ind og have en træning. Ja, sammen det. I et rigtigt træningssæt. Ja, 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 ja. <laughs> hvorfor er det, du træner derhjemme? Mm, jeg tror, da jeg startede, der boede jeg i Hongkong. Ja. og gik på, på high school okay. derovre. Ja. Fedt. Øhm, og der havde vi kun det her compound gym, ja. hvor der var håndvægte fra de der små kilo ja. til 30. Det var det okay. eneste, jeg havde, og en bænk. Ja. Så der var jeg i tre år og trænede. Okay. Og så fandt jeg bare ud af... Det ikke der... nogen øh, Nej, nej, der var ikke nogen bækstænger. Kun håndvægte, Kun håndbægte og, og, bæk. og, en bænk. Det var det eneste, jeg havde. Og så tænkte jeg, du you ved, know, så må jeg være kreativ. Så jeg fandt på alle mulige øvelser. Selvfølgelig var der standard bænk, Klar. Altså alt muligt. Men jeg fandt på alle mulige kreative øvelser, som i, i princippet ikke gjorde det, det skulle. Men, men holdt altså, det sjovt, og man, man var motiveret, det. Var og gjorde, at man kunne træne i tre, tre år. Klar. Så jeg havde de tre år, og der fandt jeg bare ud af det der med at være for mig selv, og kæmpe mod mine egne dæmoner. Ja. Det, var bare, det var bare godt. Ja. ja så kom jeg så, så efter Hongkong, så flytte til San Diego og boede og studerede ja, og så trænede jeg jo i et kæmpe gym. Mm. Jeg har jo kæmpe gyms derovre. Og der synes Sindssyg. jeg, det var, det var mærkeligt, når jeg har vendt mig til at være for mig selv, mm. at skulle have en hel masse mennesker, der skulle bare spørge, om de måtte, hvornår jeg var færdig. Ja. Så jeg kunne ikke tage min tid på samme måde. Og det der med, at jeg var vant til at have de der sådan kreative øvelser, som jeg godt ja. kunne lide, og så var der alt muligt andet. Jeg blev helt sådan, nærmest sådan overvældet. Ja. Og alle de mennesker, der stod og kiggede, og jeg kan slet ikke overskue det. Nej. så det er lidt blevet sådan en, sådan en safe space ja. for mig at træne alene. Ja. Så ramte corona. Eller så kom jeg tilbage til Danmark. Ja. Ramte corona. Kom du tilbage til Danmark lige da corona nej, ramte? Nej, jeg havde været lidt tilbage. Inden. Okay. Øh, men så trænede de der store fitness og, og jeg synes egentlig, det var fint, men jeg savnede mit home. Så kom corona. Så tænkte jeg, det er min chance. Vi havde lige fået et rum, hvor min mor kunne male. Ja. Inden ved siden af, der var der et safe, sådan en space, hvor jeg lige kunne putte. Så lagde jeg bare en vægstang ind og en bænk og nogle hvad hedder det, og nogle vækstgiver. Ja. Og så var jeg godt. Fedt. Og så har jeg arbejdet med sted i det siden. Så Klart. nu har jeg fået alle mulige stativer derinde. Kabler og, øh, hvad hedder det, smith og alt muligt derinde. Så. Hvor, stor, hvor stor er det rum? Det er, jeg tror, 20 kvadratmeter. Okay. Så det er ikke særlig stort. Nej, Men det er stort nok til, at man øh, ja. kan equip det relativt ja, godt. Ja. Og det er jo det, der er fedt ved. Det kunne man jo selvfølgelig godt før corona, men tingene er blevet optimeret en lille smule. Ja. Men man kan sige, øh, man behøver ikke særlig meget plads for at kunne en hel helt, helt masse. Bestemt, bestemt. Altså, så nå, sindssygt. Og er det i lejlighed? Nej, det er det ikke. Det er, det, det hus? Er, det er faktisk det er et hus øh, nede i en kælder. Okay. Så det er sådan... Øh, ja. Er det din mors... Øh... det er noget, hun, hun har, hun leger. Klart. Så det er der, den ligger, ja. Okay, og bor du hjemme? Nej, Nej. jeg bor sammen så... med min kæreste. Så du tager hjem til din mor for at træne? Ja, simpelthen. Basically. Basically. Ja? Yeah. Fuck, hvor fedt. Så ja, det er super nice. For jeg havde noget ting på, om det var inde i... Øh... for du bor i lejlighed. Ja. Og så tænkte jeg, okay, har de indre, har, har damen derhjemme simpelthen sagt god for, ja, ja. at du har taget det ekstra værelse, der er i et ekstra værelse i en lejlighed i Aarhus, hmm. og fået lov til at lave gym ja, det, det, så, så har ja. du noget game. Det er sikkert, ja. <laughs> ej, altså, så, så god er jeg ikke, men nej, øh, ej, det har jeg aldrig nok. fået lov til. Det har jeg aldrig fået lov til. Nej, overhovedet ikke. Vi bor jo i 32 så lejlighed, min Klar. kæreste. Ja, så altså, vi har overhovedet ikke plads. Nej, nej, fair nok. <laughs> Så... Men, øh, Jamen, det var bare lige at muligheden kom, at hun havde det rum, og så ja. tænkte jeg, at jeg kan ikke bare smide nogle ting derind, fordi at, at jeg kan ikke klare tre med elastikker. Nej, nej. det, ved, det kunne jeg simpelthen ja. ikke. Så. Og så er det bare hængt ved. Og så er det hængt ved. Så, så... jeg følte mig hjemme der. Ja. Så fik jeg spejl op og ja. alle det der ting. Så. Fedt. Ja. fedt, fedt, fedt. Jeg har tænkt over det meget, mm? øhm, og var en af de ting, jeg, godt kunne tænke mig at, høre lidt om ja, ja, ja. nu her, for det er lidt... Øh... Det var selvfølgelig normalt under corona, men det er meget atypisk at have ja. sit eget, og, og, man kan godt, de håndvægter du har, også de der, Hedder det Bowflex? Yeah, eller hvad? lige præcis. Dem, der man skruer på i, i, enderne, sådan at der er et sæt håndvægte, som går fra 2,5 til 30 Nemlig. kilo, eller hvor meget de går Jamen, til? Jamen, de går til 40-42 kilo. Gør de dem, det? Dem, jeg har, ja. Hold da kæft. Fordi jeg skulle ikke, det var for, jeg får lidt vægt til mig. Det ja, øh, selvfølgelig. Ja. Stor fyr, ikke? <laughs> ja, ja, det. fedt. men, <laughs> men ja, de, de går til 42. Ja. Men det er selvfølgelig lidt anderledes, fordi de må ikke tabes. Nej. De, må, de skal sættes langsomt ned, så når jeg har trænet til Næsten failure, ja. der står jeg sådan lidt, de <laughs> <fuck. laughs> skal ned, ja. du ved. men øh, man lærer det hurtigt, og man vender sig til det, du ved, så, øh, og så er det jo bare, jeg skal også have nogle andre ah, håndvægte, men, øh, men det er sådan, det lige fungerer nu, og da jeg kiggede på det, der var en meget billigere solution, end at skulle købe en hel masse vægte. Ja, for fanden, så. nå, spændende, jeg, da der var corona, der havde jeg personlig træning nede i min kælder, mm. og der havde jeg også sådan nogle håndvægte, ja. de ikke til 24 kilo, det var nogle, jeg havde lånt. Ja. Fordi de var udsolgt overalt. Ja, det er så. Så jeg blev nødt til at låne en for at kunne køre forretningen videre og mm, tjene penge under corona. Så lånte jeg hernede fra Norsk en bænk og en vækstang og nogle skiver, så jeg havde til 180 kilo Og låne ja. en stang med. Og så havde jeg så en bænk og de her håndvægte. Og der var der et par gange, hvor de her håndvægte satte sig ja. lidt fast, fordi de ikke blev sat ordentligt ned eller... Fordi de måske bliver brugt lidt mere. Ja, end de egentlig er planlagt. Ja, fordi de er jo ikke lavet til, at, at man kører mange. Overhovedet øh, ikke. Meget Sessions. på dem. Ja, lige præcis. Så. Ja. Nå. Det er rigtigt. Fedt. Bestemt. Og hvad, hvad laver du til hverdag? Jamen, øh, så laver jeg en, øh, selvfølgelig vægttræner. Hmm. TikTok, det er jo ikke lige arbejde, det er Nej. der indkomsten der kommer fra. Øh, men øh, så har jeg arbejdet på byggeplads, hmm. som øh, ufaglært, hvor jeg har gået og hjulpet med at samle skrald op og ja. gøre klar til andres projekter, så ja. tømmerne kunne komme ind og bla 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 det jeg har jeg lavet. Mm. Så arbejder jeg også som uh, instruktør, ja. Yeah. til instruktør yeah. i Aarhus, hvor jeg Overhen. har i Aarhus, uh, det ligger lige ved uh, Skanderborgvej. Nej, okay. Selvborgvej, undskyld. Yeah. Er det en fitnessworld? Eller Nej, det er det ikke. Det hedder Be Fit by Center, okay. hvor uh, jeg har, hvad hedder det, undervisninger. Okay. Så man kan, komme ned. man kan også komme ned og prøve, hvis man har lyst. Yeah. Så, okay. men, uh, Folk i Aarhus Ja, ja. men uh, det, der er jeg underviser der dernede, mega fedt, uh, mm. 4 fire-fem gange om ugen. Og så uh, laver jeg jeg hedder det? Har jeg lavet noget PT for siden af for at hjælpe mm -hmm. folk. Ja. Men, øh. så du begynder at stille og roligt at køre lidt mere over i noget personlig træning ja. med tiden og det målet. Det er målet. Ja. ja. fedt. Det er jo også øh, når, jeg, når jeg ser de ting du laver, du grund til at du jeg inviteret der fordi det du siger på internettet er fornuftigt. Det er glad for du siger. Øh, Det betyder meget <laughs> for Ellers så var du ikke inviteret nej, nej. hvis det var noget bullshit. <laughs> det, der er ja. bare det er da lidt bare ærligt. Men for. Ja. Øh, så så jeg synes netop også, at det en, hvis det er det, man gerne vil, så har du øh, ligesom lagt vejen ret godt for dig selv nu. Øh, og hvis der er nogen, der lytter med fra TikTok, så øh, Benji is the, is the man. Thank you. Så øh, <laughs> det skal nok blive rigtig jeg godt. Måde, det... Så på øh, TikTok, ja. så øh, lavede vi jo øh, nogle post, hvor at, øh, vi fik indsamlet nogle spørgsmål. Det gjorde vi. Så jeg tænkte, om vi ikke skulle prøve at, at fyre nogle af dem af i 20 det. minutters tid. Yeah. Der var nogen, der spurgte omkring... Øh, om du godt kunne tænke dig, at, eller finde på at stille op ja. til noget fitnesskonkurrence. Mm, den har jeg fået mange gange. Ja? Hvad jeg. tænker du om det? Jeg tænker, jeg har jeg har haft tanken. Ja. Men øh, hver gang jeg, jeg har været nødt i de der lave fedtprocenter, så er det, jeg bliver fanget af mm. hverdag. Jeg, er jeg, jeg, jeg sådan kan mærke på mig selv, at øh, jeg har det ikke godt. Okay. Hvordan der. ikke godt? Jeg føler mig lav selvtillid. Jeg har ikke nogen energi. Jeg er ikke glad. Mm. Så jeg føler bare, at sådan, hvis jeg skulle skubbe mig ned endnu længere, end jeg har været. Ja. For jeg har jo ikke været stage ready overhovedet på de tidspunkter. Nej. Jeg ved jo i princippet ikke, hvad for en fedt procent jeg havde dengang. Nej, nej, For jeg er jo ikke blevet for ordentligt testet eller noget. Så, yeah. Og så igen, ligesom det der med body de fear, med at mm. Skal jeg ned og compare mig selv til andre. Nogle har større skulder end mig, nogle har det ene og det andet. Så ja, ja. jeg vil bare stå sådan lidt, hvad siger så sådan, dømmeren, hvad siger, hvad siger du, jeg gør bedre? Øhm, så vil de jo sige et eller andet, og så vil jeg tænke, jamen, kan jeg genetikken til det? Og det er en verden, jeg ikke, jeg ikke vil bevæge mig ind i. Hvis man lider af bodysmorphia, øh, så øh, vil det helt sikkert bare forstærke. Ja, det, det tror jeg også på. Øh, man skal, jeg har jo selv stillet op. Ja. Og vi, blev, vi blev også spurgt, om jeg kunne finde på at gøre det igen. Mm. Og jeg har det sådan... Øh, man skal aldrig sige aldrig. Nej, selvfølgelig. Men det er ikke i planerne øh, lige nu. Og jeg vil sige, øh, det er jo en subjektiv Bestemt. holdning fra, fra dommeren, hvad de vægter højt. I uh, netop den konkurrence. Mm. Og ja, der kan komme en dommer og sige, du har for små skuldre, eller Lige hvad fanden det nu måtte ja. være. Men man skal bare huske på, at det er en del af gamet. Ja. Og man skal, man skal virkelig stille op af de rette grunde, og man skal ikke stille dem, der stiller op for at få højere selvtillid. Ja. Altså sådan, det jeg vil i så kalde de forkerte grunde. Ja. Øhm, eller fordi det er hyped, eller hvad end det Hvis nu stemme. måtte være. Ikke? Mm. Øh, det er dem, der bliver mest skuffet. Det er dem, der får, kan godt få det lidt svært bagefter. Ja. Øh, jeg kan godt lide at sige, at jeg stillede op i de rigtige grunde, mm -hmm. i den forstand, at jeg havde gerne ville det i mange år. Øh, så var jeg kommet væk fra det, og så kunne ja. jeg bare mærke, at jeg var kommet væk fra det, fordi at jeg indså, hvor mange stivider, der var Bestem. i sporten. Ja. Ja. Og blev lidt sådan, Åh, kan man ikke uden at tage stivider, for så gider jeg ikke. Nej. Og så fik jeg sådan en, en åbenbaring om, at prøv at høre, det her høre, det, jeg skal prøve det. Jeg skal prøve det af, kan jeg mærke. Så bliver jeg bare nødt til at og gøre det, nu ja. eller aldrig, om jeg føler mig i går sig en stor nok eller ej, for ja, man kommer ja. aldrig til at føle sig god nok eller stor nej, nej, nok til at gøre det, så man skal bare springe ud i det. Ja. Øhm, og jeg havde også lidt forstyrret mad, øh, syn en måned eller to efterfølgende, og sådan, mm. så øh, det, det kom, øh, det, det, det er ikke en gratis omgang at stille op, ikke noget, øh, og man kan slippe bedre fra det end andre. Det er nogen får spiseforstyrrelser, nogen får øget dysmorphia, eller hvad fanden det nu måtte være. Ikke? Ja. Så øh, man skal gøre det i de rigtige grunde. Helt sikkert. Øh, og hvis man gør det, så er det super fedt ja. at gøre. Og ja. det er også derfor, jeg aldrig vil sige aldrig. Øh, men jeg kan bedre lide det der med bare at se skarpe ud til sommer, hvis det skulle være det. Ja. Og, fordi der er man stadigvæk sund og rask. Ja, øh, Man er lidt usund, når man skal op på scenen, fordi man Stem. presser kroppen. Jeg kommer jo glad til at være lige på center, jo. Mm. Den er jo mega presset. Helt vildt. Det er også derfor, man har det så skidt, når man er i den fase. Jeg har slet ikke været på det niveau, du var. Mm. Så jeg, jeg, jeg ved slet ikke en brugt af det. Mm. Men jeg havde det skidt, da jeg var. Præcis. Så, men, øh, men igen, jeg har, jeg har respekt for, at man, man, man tør at presse sig selv på den måde. Og jeg synes også, hvis det, som du selv siger, hvis det er noget, man føler, det skal man gøre. Man vil gerne tage sig selv. Se, om man kan. Hvor langt ja. man kan komme. Gør det. Altså, Præcis. Jeg kæmpe respekt for det. kommer ind på mange ting. Så, og det er jo det for mig. Sådan, træning er mere bare... Jeg træner for selvfølgelig for at være sund, men også bare den der følelse af at kunne blive større og større. Mm -hmm. Og jeg føler, at jeg vil stå lidt i vejen for, for den, øh, hvis jeg skal ned i, i vægt klart. så meget. Øh. Man bliver nødt til at give op øh, på at blive større i den periode, hvor man Ja, lige præcis. Hvor det er ikke for evigt, med. men i hvert fald nej, den nej. periode. Øhm. Så klart. Så er det, en, er det en aldrig, eller hvad? Nej, det, det er ikke en aldrig. Nej. Det er mere en, øh, lad os se. Ja. Lad os se, hvor, hvor fitnessvejen bringer mig, Præcis. hvis det er noget, jeg tænker om et par år let's do it. Ja. Men det kan også godt være, at jeg tænker, at jeg glemte det. Jeg vil heller bare være på sidebanen og kigge. Mm. Så, men ja, aldrig, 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 som du siger. præcis. Man ved jo ikke, hvad der sker. Cool. <laughs> Havde du et øh, spørgsmål fra følgerne? Ja, vi har fået mange spørgsmål omkring kreatin. Ja. For eksempel om kreatin kun er god til træning, mm. Og man kan bruge det til andre sportsgrene. kan jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at der andre er en fitness ude, og sådan virkelig vægttrænere, der ser vores, tæs, vores content. Ja. Så der er sikkert også nogen, der spiller fodbold og basketball, og alt muligt, der tænker, kan bruge kreatin? Præcis. Ja. Jeg vil sige, for det første, for folk, der ikke ved, hvad kreatin gør, så sådan helt lavpraktisk, så hjælper det egentlig med at give energi på sigt. Det har ikke nogen akut effekt. Det vil sige, det er ikke ligesom pre-workout eller monster, som vi har siddet der og ja. koffein, ja. hvor at vi bliver friske øh, inden for 5 minutter. Lige præcis. Så kreatin er noget, vi skal bygge op over en periode, typisk en måned, hvis man bare tager 5 gram om dagen. Så er der de her loading-faser, 5 dage med 20 gram for eksempel, Lige præcis, ja. som man godt kan lave, der er ikke noget galt i det. Øh, man får effekten hurtigere, men man skal også tænke på, hvorfor, hvorfor har jeg brug for at få effekten hurtigere? Hvad ja, er det, jeg skal nå? Det er jo det. Langsigtet, så hvis du loader eller ikke loader, så vil du få nogle af de samme resultater. Præcis. Øh, og du sparer penge på ikke at load, hvis man kan sige det. Lige præcis. Præcis. Så det er faktisk bedre for alle være. Så har du ikke øh. et eller andet, du, en eller anden dato, du skal være super stærk til, ja. og tog ikke kreatin inden, jamen, øh, så lad være med at load. Har du en specifik dato, hvis du er styrkeløfter eller et eller andet, jamen, så kunne det godt være en idé at love det hvis du ja. har en specifik dag, ja. men ellers ser jeg ikke nogen nej. rigtig grund til det. Nej. Og, der og der er det med nogle... pengene er en, er en god. Jamen det er, øh... jo, det er jo det, altså nu er kreatin meget ikke, ikke dyrt. Nej. Men der er ikke nogen grund til at bruge penge der ikke er nødvendigt at bruge. Ah, nej, nej. Det er et relativt billigt produkt, men det er ja. fuldstændig rent hvis ja. du er har ingen grund til at bruge de ekstra. Skejser. Præcis. Hvorfor så ikke bare spare dem? Jamen det er jo det. Ja. Så øhm, og jeg vil mene når det kommer til andre end fitnessudøvelser mm -hmm. så vægttræning, så synes jeg personligt at det kan man godt. Ja. Fordi det vil jo hjælpe med energien og lidt der med at skubbe de sidste reps måske præcis. løbe lidt længere, præcis. måske holde lidt mere i din kampe i Lige præcis. det vil kunne hjælpe så det vi jo kigger på er at vi kan måske pumpe en gentagelse eller to ekstra ja, ud, så det er så det det, noget, det, det, det kommer om. til at give os så styrketræning er det vi nok vil kalde øh, kategoriseret som en eksplosiv sport, det er det præcis arbejde så har vi en sprinter, en 100 meter sprinter 400 mm -hmm. meter sprinter, noget i den stil Nej. jamen har du et en sportsgren, hvor du skal præstere relativ, øh, i relativt kort tid, mm. jamen, helt sikkert, ja. så vil jeg også sige, at det kan man det kan man sagtens. Og også bare, hvis du har en off hvor du øh, forsøger som fodboldspiller, eller whatever, sportsgren, at blive stærkere, ja. der kan kreatin selvfølgelig også øh, hjælpe dig. Ja. Så... Der er ikke noget galt, der er ikke noget farligt at tage det. Så du ved, er der ja. en lille edge at hente, og, og gør man alting andet rigtigt, spiser en rette mængde mad, får de mængde, rette mængde proteiner, får nok søvn og ja. alle de andre ting, man bør have styr på, inden man går til kosttilskud, Præcis. Så vil, man, øh, ja. så vil man sagtens kunne, kunne supplementere ja. med, med kreatin. Og så er det også bare vigtigt lige at nævne selvfølgelig, at det er ikke nødvendigt. Der ja. er nemlig rigtig mange, der siger, at du, så skal jeg have kreatin og protein, og mm. alle de her ting, men det er i bund og grund ikke nødvendigt. Nej. Du kan godt opnå fantastiske resultater. Måske endda de samme. Det kan du de samme. Det er bare hjælpe en lille smule på måske at kunne skubbe lidt mere til din, din reps og så videre, så det er ikke... Ja. Så, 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 selvom at kreatin er et af de produkter, der virker allerbedst, ja. så relativt til, hvor godt ordentlig programmering, søvn, nok Precis. proteiner, den rette mængde kalorier, alle de her andre ting, vi skal, så virker det relativt lidt. Ja, lige præcis. Kan du følge mig? Ja. Så sådan, det giver kun lige en ekstra procent. Ja eller to. Ja, lige præcis. Men det er altså alle de andre ting, der gælder mest. Der gælder ja. meget mere, der ja. kommer til at have den, den store indvirkning. Ja, lige præcis. På, øh, på dine gains og din, ja. dine resultater, ikke? Ja, præcis. Altså maden, træning, søvn. Søvn er så underbudderet. Helt vildt. Så vildt. Øh, også bare hvor meget rest du får. Og mm. derfor jeg kalder dem growth days. Ja, TikTok, fordi, <laughs> fordi hvis man kigger på rest days, der må jeg ikke lave noget. Ja. Jeg skal mere tænke på det. Det er den der, du gror. Du er det samme. Så hvis ja. de ting spiller, så, så er du virkelig langt altså hold op, ja. så er man bare nødt til at forstå, at det tager tid, Præcis. det er jo et, et, et marathon, mm. så. Virkelig? men ja, det Klar. behøver ikke at hvis man kan sige på Nej. Øhm, Der er også kommet spørgsmål omkring, hvilket træningssplit, der er det bedste for at øge muskelmassen, ja. og det er jo lidt spøjst spørgsmål, øhm, men jeg tænkte, vi kunne spørge svar lidt ved at fortælle, hvad, hvad for et split kører du? Ja, men det er, jo det, så der, det, er jo, det er jo sådan en sjov samtale, fordi der kan man snakke om, hvad der er mest optimalt, og snakker om hvad der fungerer bedst for dig. Du ved. Øh, Helt sikkert. For det jeg kører det er jeg træner tre dage ja. og så holder jeg en pause og så mm. træner jeg tre dage og holder pause. Det er ja. sådan jeg kører det. Så kører jeg typisk push-pull-legs, mm. så en overkropstræning, eller en uh, frontkædetræning bryst, skulder, triceps. Ja. Og så selvom tricepsen sidder bagved. så. <laughs> og så dagen efter så vil jeg køre noget ryg og noget biceps. Ja. Og så ben og mave, måske. Det er sådan jeg kører. Ja. Og så en dag over, og så repeat. Ja, præcis. Klart. Det er sjovt er jeg gør præcis det samme lige nu. Ja. Men det er længe siden, jeg gjorde det sådan her. Ja. Jeg kører øh, brystryk, ja. så kører jeg ben på dag to, yes. så kører skulderarm. Det. det er lidt, vi kalder Arnold-split jo. Ja. Det er altså også bare et det fantastisk, dejligt split. Ja. Øhm, og så går jeg præcis som dig. Ja. Jeg træner tre dage, en dag fri. Træner tre dage, en dag fri. Ja. Så er det er egentlig et 8 dages split ja. man siger, kan man siger. sige det. Ikke? Mm. Øhm, så det her med, at vi skal have et øh, optimalt split for... Skal de se, der er en, der at komme ind der. Nå. Øh, vi skal have et optimalt split for hypotrofi, altså øget muskelmasse. Det, man skal tænke på, er, at det er typisk klassikerne, der fungerer. Push-pull legs, upper lower, øh, full body, hvis man træner tre Bestemt. gange om ugen. Øh, det split, jeg kører, brysttryk, ben, skulderarm. Alle de her klassikere virker bedst, fordi at der er taget højde for, at man får nok restitution Jamen. mellem træningerne. Der er ikke noget der virker så meget bedre end andet. Det vil altid komme an på, hvad kan du godt lide at træne. Ja. Hvor mange dage om ugen træner du? Hmm. Træner du tre, 4, 5, 6 dage om ugen? Det vil også afhænge af hvilket split vil give mening at lave. Og et godt split er egentlig bare et, hvor du er restitueret nok ja. i den givende muskel næste gang du træner. Nemlig, så du kan træne hårdt til at blive og skubbe dig selv mere. End du Præcis. Kan Ja. Lige præcis. Så for eksempel i dit push pull legs, jamen der er fire dage til, du rammer push Nemlig. igen. Ikke? Så der er du relativt godt restitueret til at kunne give den max gas. Ja. For det, der kommer til at ske, hvis man træner en muskel, øh, før den er klar til at blive trænet igen, så har du en dårligere performance eller præstation. Og derved vil du få færre gains, mm. fordi du vil have sværere ved at lave progressiv overload. Ja, præcis. Som er det, der egentlig for musklerne til at vokse. Ja, det er det. Hvis man ikke bliver stærkere over tid, så har kroppen ikke nogen grund til at vokse. Nej, så. lige præcis. Men det, det er jo egentlig godt, så kan vi komme videre til den, hvis der er progressive yeah. overload, yeah. som rigtig mange gerne vil vide. Hvad, hvad er progressive overload? Hvordan træner man progressive overload? Så kan vi også tagerere ind, hvis det er. Klart. Fordi der var er også noget, som folk hvorfor... virkelig gerne vil vide. Hvorfor, hvorfor ikke bare træne til failure konstant? Ja. Uh, Ja. Så hvad er, hvad er pro progressiv opvoldring? Op eller progressiv overload. <laughs> <laughs> whatever. Ja, lige det, det er det her med, at du, du bliver stærkere over tid. og du bliver stærkere i den vægt, du kan løfte, de mm. reps du kan tage, engang time on intensity, intensiteten ja. i dine træninger. Mm. Hvis du kan gøre det over tid, altså blive stærkere igennem mm. det, så vil du i princippet gro, gede, at du har nok næring. Præcis. Så god for nok protein og for nok søvn ja, og så videre. Så længe de, Alle de her osv. forudsætninger, der sætter os i en god position til at opbygge muskelmasse. Ja. Rent praktisk, så det du siger, er jo, at hvis jeg kan bænkpresse 100 kilo for mm. 10 gentagelser i dag, ja. så skulle jeg gerne kunne bænkpresse 110 for 10 gentagelser om et år måske. Ja, og det er være god progressive der. For eksempel, ja. Ja, så har jeg lavet progressive overload. Jeg laver de samme mængde gentagelser, men jeg gør det med flere kilo. Nemlig. Det kan også være, at jeg i dag kan køre 100 kilo i bænkpresse 10 gentagelser. Mm. Og et par måneder kan jeg køre 100 kilo for 15 yeah. gentagelser. Så mængden af gentagelser for samme vægt er gået op. Det er også progressiv overload. Det kan også være, at jeg tager fire sæt af bænkpres i dag, og så tager jeg 5 sæt i næste uge. Det er basically også, også progressiv overload. Progressive yeah. Så vi har det, der kaldes volumen. Det er den samlede mængde tonnage, samlede mængde ton, vi løfter i løbet af en træning. Yeah. Det er, når vi tager repsene, ganger det med sættene, og ganger det med den vægt, vi har løftet, så giver det også et resultat i ton. Yeah. Det facit, tonnage, tonnage yeah. skal gerne gå op over tid. Yes. Så vil der ske progressiv overload. Og det er noget, der sker i for nybegynder relativt nemt. Ja, det kræver ikke så meget. Nej. Det ligger jo øhm, også mærke til starten, men man stiger bare i alle ting, man laver. Lige præcis. Øhm. Så, så har du udviklet dig, så er du blevet stærkere i en ja. benpresse eller noget, jamen, så har du nok bygget muskelmasse og lavet progressiv overload. Ja. Så præcis. det sker relativt ofte, og også uden, at man er klar over, hvad det måske lige er. Ja, præcis. Altså, de fleste af dem, der ser videoen, de har allerede lavet progressiv overload. Præcis. De har bare ikke forstået, hvad, hvad det er. Nej. Så, øh. Lige præcis. Og det er klart, at jo mere og mere avanceret man bliver, når man har trænet i en 7-10 år, at okay. så skal der så skal der øh, kæles lidt mere for detaljerne, ja, og man skal præcis. gå lidt mere op i øh, præcis, hvordan man skaber progressiv overlov, fordi det bliver selvfølgelig sværere og sværere, ja. øh, men så er det heller ikke sværere. Nej. Man skal bare lige forstå, hvad er det egentlig? Ja, præcis. Altså en, god, bare en god måde bare at komme. Jeg skal sige, holde styr på det, det er at have en form for logbog mm. Et system, hvor du skriver ned, hvad tog jeg i, i dag, hvad, tager jeg, hvad tog jeg sidste uge, så du har styr på, at det går op ad bakke. Lige præcis. Så det, bare, bare have styr på det. Lave nogle af de samme øvelser over tid, så du ja. ikke bare skifter hver gang. Præcis. Så kan du kan styr på det nemlig. Så, Lige så hvis du har styr på det, har de samme øvelser nogenlunde, selvfølgelig skifter man over tid, fordi man kan ikke lave det samme hele tiden. Ja, det kan man godt, men selvfølgelig, du løfter mere, mm. du bliver stærkere, har styr på det, så skal du nok gro. Præcis. Det at du selvfølgelig har de andre variabler, søvn, stress, spis alt det der i ja. orden. Lige præcis. Så, og det er ikke så svært, som det lyder. Nej. Og så får man spiser Og lidt det er en, su det er super gode point, det der med at have en logbog og skrive mm. tingene ned. Og det er også derfor, hvis man øh, henter Jeg har nogle down, øh, gratis øh, træningsprogrammer ind på min hjemmeside, mm. man kan downloade. Der er sådan et, et, øh, en kolon, nogle kolonner i med ugerne, hvor man netop kan skrive ind, hvad man har løftet, således man netop kan se, hvor meget man har løftet i de forgangene uger. Ja. Og det er en super nem måde at se, okay, jamen løfter jeg det samme i U1, som jeg løfter i U5, ja. eller løfter jeg faktisk lidt mere i U5, om hvis jeg løfter lidt mere i U5. Så har jeg jo lavet yeah, progressiv Lige præcis, ja. Så, det her med RIA. Ja. Yeah. Hvad er det, og, RIA, og det? Det, det betyder basically reps in reserve. Så det er, hvor mange reps, du har tilbage fra failure. Så, kan man, så der er der jo to forskellige slags failure. Der er jo teknisk failure, mm. og så er der absolut failure. Ja. Øhm, og jeg, jeg kører personligt til, til ty, jeg, den typiske teknisk failure, ja. og ikke absolut. For det er der, hvor man kan få problematikker, hvis der. er. Præcis. Øhm. Men det betyder bare egentlig... At, lad os sige, at vi træner til en... Jeg træner jo typisk med en 3-2-3'er. Mm. Så jeg har så mange i banken. For at... Øhm, man siger jo i de seneste studier, så, hvis du har en rækker på fire under, ja. så vil du kunne træne tæt nok på failure, til at presse dig nok til at progressere. Ja, ja, lige præcis. Stadig stadigvæk bygge muskelmasse. Ja, jamen, så det er det, jeg gør. Øhm, men med. Klart. Så det der med... Folk misforstår også en lille smule det her koncept med rækker. Så... Man stiller lidt op som, øh, hvorfor kører I og træning og hvorfor kører I ikke bare til failure? Lige præcis, ja. rier træning er ikke ikke at køre til failure. Det er at planlægge, hvornår man går til failure. Nemlig. Fordi en rier nul er failure. Nemlig. Så det er klart, at når man kører i godsøjen rier træning jamen så betyder det ikke, at man ikke går til failure. Det betyder bare, at man i nogle uger går længere væk fra failure, men holder sig gerne inden for de her 2-4, og yeah. måske ikke yeah. i det meste af sin træning. Og så har man måske nogle uger eller nogle øvelser, måske bicepsøvelser for eksempel. Yeah. Relativt ikke taxerende øvelser, hvor man ofte går Nemlig. til failure. Det er også typisk de der lidt store compound øvelser, mm. som bænken og squatten og sådan noget, hvor man ja. ikke altid har den til total failure, fordi så kan du ikke restituere lige så godt og klare til næste gang. Præcis. Og de der mere isoleringsøvelser, som bicep curves og rep, tricep extension, ja. kan man sætte mere til absolut, fordi det tager ikke lige så lang tid for den at gøre klar til næste træning. Lige præcis. Det er jo mere det med, hvor mange... M compound betyder jo bare, så jeg der ikke ved det, multiledsøvelser. Mm. Du laver flere led, så flere af de led, der bliver trætte, det tager jo længere tid for dem at restituere, hvis man Præcis. præcis. Det er der, også ret vigtig. Men som du selv siger, nogle gange er reeren lidt højere. Nogle gange så kører man i den specifikke periode, hvor ren er lav. Mm -hmm. Eller lav, det mener jeg, under fire. Ja. <laughs> og, og nogle gange kører man absolut fælge, selvfølgelig. Præcis. Så. Og altså, jeg har sådan en, en god fingerregel, tommelfingerregel, at, mm. at hvis man holder nogle gentagelser i banken, og ja. kører måske de sidste sæt relativt tæt på failure, og i hvert fald enkelte øvelser, flies, biceps, triceps, lateral raises så videre. Yep. Dem kan man sgu godt køre relativt ofte til failure, så frem man sover nok og så videre. Selvfølgelig. Ja. Altid. <laughs> yeah. øhm, det kan man godt høre en gennemgående ting. Nej <laughs> ja, det, det er det nemlig. <laughs> øhm, jamen så kan man godt gå relativt ofte til failure. Ja. Man skal bare være lidt mere picky med, hvad det er for nogle nogle øvelser. Lige præcis. Og de store øvelser, der skal man bare være lidt picky med, hvor ofte nemlig. man gør det. Betyder ikke, at man ikke i en bænkpres for eksempel. Ikke skal gå til fejlere. Nej, nej, man skal bare måske ikke nødvendigvis gøre det hver gang nej, og hele ikke. tiden og slet ikke til absolut. Slet ikke failure. Nej. for det er der man kan gå hen og få skader eller større højere risiko for at få skader ikke et... Nem, Nej, ikke at det sker. Nej. Der er ikke nogen. der er ikke noget sådan det sker 100 mm. men uh, en, der er chancen stiger. Ja. Så kan sige. Lige præcis. Du uh, putter i hvert fald kroppen i en position hvor den er lidt presset. Lige præcis. <laughs> og ja. ikke andet så er den presset i den forstand at den måske ikke restituerer sig godt til næste ja. gang du så gør det og så igen øges risikoen Nemlig. og så videre. Ja. Og så, Ja. Desto mindre restaureret, desto mindre klar er den på stresser. Stress. Præcis. Fedt, Benjamin. Uh, jeg tror, det var det. Er der nogle sidste tanker eller noget, du vil efterlade på den her med? Hmm. Ikke hvad der lige kommer til hovedet. Det er helt fint. Jeg vil sige <laughs> tusind, tusind tak, fordi at, uh, du gad Jamen. at rejse hele vejen til Schöpenhavn. det var så lidt. <laughs> for at være med i uh, dagens episode, Jamen, det kommer ind på. Det er på. en fornøjelse lige at møde en fellow uh, jøde. <laughs> Men ja, det, var, det var sagt, vi måtte komme med. Selvfølgelig husk at I kan finde Benjamin Bergholdt. hvad hedder det? hvad er navnet Ben Bærhold. jeg er på ja, det, TikTok ja lige præcis er du andre steder jeg er også på Instagram hvad uh, er det B hedder det <laughs> alt øh... alle sociale medier kan findes i beskrivelsen til episoden her ja. og så vil jeg bare sige tusind tak til jer der har enten set eller lyttet med jeg håber I gider smide en anmeldelse ind på iTunes eller Spotify og hvis I skulle have nogle spørgsmål eller bare positive vibes så smid det ind på YouTube også. Og så øh, lyttes eller ses vi bare med i næste episode. Peace. Fedt, man. tak for det, Morten.